Den vil gerne have... Ej, hvad sejt. Du tager det, Jakob. Tag den med blitsen. Ej, hvor syret. Ej, hvor fedt. Ja, man skal ikke snuppe apparatet, du. Se, den tager kamera. Den tager kamera. Den har da kamera. Ja, det skal lige se sig selv. Den bliver helt hypnotiseret. Prøv lige at dreje kameraet rundt sådan her stykke. Jakob, pas lige på, Jakob. Ej, du med. Lad være med. Hold lige op. Den kan fide. Ja. Og så græder du. Hvor var det griner. Du har fundet en god ven, det her, du. Og det er syret. Det går bare til lidt. Ej, okay. Jo, lad det sidde på dig, lad det sidde på dig. Ja, jeg vil gerne med dig hjem, du. Lad det sidde på dig, Stigli. Lad det sidde på dig. Er det på dig, ja? Det er så Stigli. Den er vant til at optræde, den der, hva'? Master of the Monkeys, altså. Jeg tror, du har en mystisk abekraft. Du er i dreng, Stigli. Gør noget mere, Stigli. Gør noget mere. Fotografer den lige igen, Stig. Tænder den der havde der. Så kan man godt ved, du er med mig. For de alle sammen har. Gå til den, Hiver. Gå til den. Nej, jeg vil godt lige holde mig på afstand, fordi...